Hey YouTube, jeg vil gerne vise jer lidt mit krudt. Og det er alt sammen fra Til Hansen, det jeg har her. Og jeg skal ikke tro, det kun er det her, det er kun lige begyndelsen. 5 stykker romerlys fra Til Hansen med 5 skud. Følg med i en juniorsortiment. Lille, eller det store, det kan jeg faktisk ikke huske. Jeg tror, det var det lille. Og der har jeg så 2, 3, 4, 5 stykker. Det er så alle. Som er faktisk ikke brugt til nu. Jo, der var vist 6 i. Og så er der 5 i den her med 5 skud. Den er slet ikke åbnet. Og så har jeg nogle af de store, jeg har købt for 31 kroner ved siden af. Der har så været 5 i. Jeg har brugt det. De er rigtig pæne. Dem vil jeg virkelig anbefale for jer. Det er sådan, hvis I skal lave sådan, så står der romerlys, 5 skud, røde og grønne stjerner. Rigtig pænt. Rigtig pænt. Det vil jeg anbefale. Jeg vil virkelig anbefale. Ja. 4 stykker. Så har vi de gode gammeldags heksehyl. Der var 50 i starten. Jeg kiggede ikke lige til. Men det, der kom mange i. Der har jeg en pakke, jeg har åbnet, og så har jeg en ny pakke. Og en til. 3 pakker i alt. Det er okay. Så har jeg 2 fontæner, jeg har brugt den ene. Det er sådan en lille størrelse 3 fontæne. Den hedder Neverconic Fountain. Jeg skal lige se, om jeg kan sammenligne med. Sammenligne med et heksehyl. Nej, sgu da ikke med et heksehyl, men tape. Ja, okay stor, faktisk, alligevel. Den er okay. Jeg vil ikke anbefale. Det er også fordi, de følger vist kun med i sortimentet. Der har jeg 2 plus. Jeg tror faktisk, der har nogle flere. De kommer måske senere. Så har jeg jumping jacks. Der er 6 pakker i den her. Det er cool. Og jeg har faktisk flere jumping jacks lige oppe, ikke? Det er vildt lækker. Her. Ordentligt bare jumping jacks. En ordentlig pakke. Med 12 jumping jacks i, tror jeg. Så har jeg crackling balls. En pakke med 24. Den er ikke åbnet endnu. Mere pakke med 24. Altså heller ikke åbnet endnu. Den er ikke åbnet. Det var ikke åbnet. Pakke med 12 i. Den er så heller ikke åbnet. Du mener, jeg havde... Ja, det er godt. Der er en, der er tilbage. Den er åbnet. Så har jeg i hvert fald 24, 48, 52, tror jeg faktisk, jeg har her. 53 med den der. Det er okay. Store crackling balls. 1, 2, 3, 4, 5 styk. Det er, der er kun 4 gram krudt med. Du får mere for penge, hvis du køber de små. Som bare rum 222 og siger. Rigtig godt tip, han har der. Rigtig meget med. Helt vildt dårlige jordzone. Og de er heller ikke ret store. Vi tager tasen igen. Det er sådan, de ser ud. Ja.
pænt lang lunde, men lunden falder hele tiden af. Ret dårligt, men det er godt nok. Dårligt ting. Okay. Ja, så har vi kæmpe jumping jack. Jeg vil til tapen. Det er virkelig noget crap, de har lavet her, fordi der er gået hul på den. Så lige kommet ud i hele pakken, kan jeg se. Det er virkelig dårligt. Seriøst dårligt, men heldigvis er det kun en, der er gået hul på, så... Nå, det er noget crap. Så har jeg de små ground bloom flowers. Stor ground bloom flowers, var det. Så har jeg de små ground bloom flowers. Sådan en lille fætter her. Lige sammen med tapen. Med tapen der. De er okay. Og til de store, så er det noget småtteri, jeg kan gøre. Ja, den har jeg sådan en pakke af her. Så har jeg noget småtteri af en der er sådan en Lotus Fireworks, står der på den. Den fint nok. Den er ok. Den er i hvert fald bedre end de andre. Den har jeg 4 af. Plus nogle andre, tror jeg. Plus 2. Så har jeg nogle ledlys, som virkelig dårligt par her. Så finder de andre. Det er godt nok, den har jeg nu har jeg ok mange cracking ball sammenlignet med. Det er faktisk ret vildt. Det er det samme, der er inde i. Bare et lille stykke krudt. De er bare lidt anderledes end pakken, så jeg faktisk bedre lide cracking balls. De er i hvert fald længere lunde. Nej, det er faktisk nogle hånd. Det er godt nok. Lidt lys. Så har jeg flere ledlys. Det er de samme. Bare lidt mindre pakke. Store ledlys. Det er jo cool. De er faktisk mega store i forhold til de andre. Så har jeg et par rygende kugler, som det hedder. Røgskyder hedder de også nogle steder. Og der er en, der er gået op, kan jeg se. Det er bare irriterende, mand. Gør ikke noget. Sådan 24 af dem. 12, det kan jeg se. Kun 12. Nå, jeg tror, der var 24. Fuck det. 12. Så har jeg en rigtig fin fontæne, en happiness fontæne. Den har jeg så. Ja, der har jeg 1, 2, 3, 4, 5 stykker af dem tilbage. Så jeg havde så 7 stykker i starten. Det er Svend Hansen igen. Men jeg brugte så 2 her i dag. Har jeg lidt lys og lige tilbage. Så har jeg et par ground bloom flowers mere. Bare læg den. Og så det aller sidste, det er de sidste første 3 container. Neoconic Fountain. Dem har jeg 4 stykker af. Det vil sige, at jeg har 6 i alt. Der er en af dem, hvor bunden er blevet presset totalt sammen. Seriøst dårligt, mand. Men altså, de dur. Så vil jeg hellere, jeg vil ikke anbefale dem der, jeg vil anbefale dem her Happiness Fontæner. De starter med, som I kan se her, de starter med at være lige så stille, så kommer der et hyl, og skyder de op i en ildsøjle og laver sådan noget crackling effekt. Det ser helt vildt godt ud, og det lyder også helt vildt godt. Nogle gange så er hylet ekstra stort. Så ja. Så er posen tom. Det var vel faktisk det, jeg havde.
God jul og godt nytår.